Jamen, jeg er i fuld gang med de sidste forberedelser til min tur Nordsøen rundt i forbindelse med H.C. Andersens 30-års jubilæum. Jamen, sådan kort fortalt, så går turen mod uret sådan her. Og så er der faktisk lige noget, der mangler heroppe. Shetlandsøerne ligger lige heroppe. Og så ned langs Skotlands og Englands nordsøkyst. Og så over Dover og Calais. Og så op langs Holland og Belgien, Tyskland, ud til Helgoland. Og så tilbage igen. Jeg har fået min Interrail-billet her. Det vil sige, at det meste af turen kommer faktisk til at foregå med tog. Ellers så kommer den også til at foregå med bus og en enkelt flyvetur. Og jeg har også været i gang med den store køreplan her. Så ruten og tiderne, de skulle være nogenlunde på plads.